I princippet fjern lige de tre tandhjul der. Har vi markering af dem? Jeg har taget billeder af det. Hvorfor drejer den lidt til højre? Skal vi ikke fjerne dem? Tror ikke den gør det. Jo. Det hjul der havde kørt lige over den. Det var ret at kunne se.